er det tid til en lille kop kaffe. Espresso. Og lækre små kager. Med pistache og noget vaniljecreme. Yummy, yummy. Fidget. Wow, det ser lækkert ud. Det er næsten bare en mundbid. Very nice. Chicken and rice. For 1 til 5. Finito la commedia. Perfetto. Muy bien. Okay. Nu skal der prøves en espresso med en lækker italiensk kage med fløde og creme og så videre. Wow. Jeg er spændt på at høre din mening. What you think? Danske bager go home. Danske bager, de skal pakke sammen.